Jeg vil lave et review af den her Bandit her, som er en kasse, jeg lige har fået hjem fra Amazon. Wireless DMX 512 transmitter og receiver system. Jeg har aldrig rodet med Wireless DMX før, men der er simpelthen så mange spiltimer i at trække de der forbandede DMX-kabler. Så selvom rigtig mange har fortalt mig, lad være med det, det er for ustabilt, det kører ikke. Jeg tænker, jeg prøver sgu alligevel. Fordi altså det er halvdelen af min opsætningstid, det går med de der forbandede DMX-kabler. Så kan jeg spare det væk, så vil jeg rigtig gerne det. I samme omgang, så var jeg jo inde på internettet og kigge, hvad man lige kunne finde af de der systemer, der er wireless. Og jeg fandt ind noget Eurolight, jeg havde tænkt, jeg ville købe. Men efter lidt research og sådan noget, så jeg, at der var nogle anmeldelser af et system, der hedder Donor, tror jeg det var, som der er rigtig mange anmeldelser af over fra USA. Så jeg gik ind og kiggede på Amazon, hvor de skrev mig at købe den. Det kunne man så ikke mere, men den samme fabrik har så åbenbart ændret navn til noget, der hedder Chinley. Og de får super fine anmeldelser, lige så godt som Eurolight. Så jeg tænkte, hvorfor ikke prøve at spare halvdelen af pengene, og så købe det her. Så det gjorde jeg. Jeg har købt et kit, hvor der er 4 receiver og 1 transmitter. Så lad os prøve at åbne kassen og se, hvad der er heri. Det ser ud som om det hele bare ligger i pakker. Det skal lige tilføjes, at det her det er Akku-versionen, hvor der er batterier i, de skal bare lades op. Der er ikke batteri i transmitteren, men det skal bare, alle de andre receiver, de skal bare lades op, og så skulle de holde i, jeg kan ikke huske om det er 8 eller 12 timer. Men jeg tænker, det er noget, jeg skal teste, fordi det stoler jeg sgu ikke rigtig på, uanset hvad. Så ja, men i hvert fald, øverst her, transmitter og en oplader. Ja, så kommer de vist ellers bare som en receiver, der er pakket her. Lad os se. Ja. Ja. Chinley. Det var vist det, der var i kassen. Så har vi en instruction manual. Den regner ikke med, at vi kommer til at kigge i. De skriver i hvert fald, at det er sådan set bare plug and play. Det er bare at sætte i, og så forbinder de automatisk. Bare sørge for farverne. Der er vist 7 kanaler. 7 kanaler på receiverne og transmitteren. Og man skal bare sørge for, at de har samme farve i enden her, hvad jeg har læst mig til. Og så skal vi bare plug and play. Så finder de hinanden. Men der er jo noget med, at de her, de skal så akkubatterier her, de har bedst af lige at blive ladt op, før man bruger dem første gang. Så det tænker jeg, vi gør. Det er vist noget med, at man forlænger batterilevetiden. Men i hvert fald, sådan her ser de ud. Så er der noget med, se lige herinde, der sidder en knap. Og det er den knap, du bruger til at skifte kanaler på. Så vidt jeg ved. Det kan også være, den sidder hernede. Det finder vi ud af. Og så i hvert fald, så skal de jo bare alle sammen plukkes til strøm. Og så er vi sådan klar her. Vi ser, om vi finder et sted, hvor den passer i den her Bandit her. Det var der. Og der er rødt lys i. Det betyder nok, at de ikke er ladt op. Jeg tænker, det bliver grønt. Jeg kunne selvfølgelig også bare kigge i brugsforvirringen. Det er der ikke nogen mere, der gør det. Det er først, når det går helt galt. Men vi satser på, at det går det her. Jeg tænker, det bliver skide godt. Men jeg er super spændt på
Jeg er super spændt på at se om det virkelig er så ringe, som folk siger, men altså, der er simpelthen så mange gode anmeldelser på det, så jeg kan ikke se. Det er selvfølgelig også, det kommer selvfølgelig også an på, hvad man bruger det til. Altså, jeg har jo bare et mobildiskotek. Hvad har jeg med? Altså, det er jo meget forskelligt. Det kan jo være alt lige fra 4 til... det kan jo være alt lige fra 4 til 20 lamper, ikke? Så om det har noget at sige. Der er også nogen, der snakker om, at der kan være noget forsinkelse. Fra du ligesom trykker på knappen til lampen gør det, den skal. Men altså, jeg tænker, det er millisekunder, hvis der overhovedet er noget, og det er vel også noget med, hvor stort ens setup er, tænker jeg. Så der er i hvert fald 3 receiver, der sætter frem. Vi fortsætter. Ja, og angående styring, så kører jeg jo selv med en, jeg har valgt en nemme vej. Det er igen at spare lidt tid. Jeg er totalt, jeg går selv meget op i, at det bliver flot lys jo. Det går jeg meget op i. Altså jeg kunne aldrig drømme om, bare at sætte lamperne til at køre auto. Det skal sgu være flot. Det skal være nogle flotte programmer og sådan noget. Men alligevel, så har jeg valgt den nemme løsning med en American DJ MyDMX Go, som jeg faktisk, hvis ikke du kender det, så den laver jo faktisk nærmest programmeren selv, ikke? Det er bare nemt. Så har du bare en tablet til at lægge ved pulten, ikke? Så kan du bare stå og skifte det hele der. Det er super nemt. Så ja. Så det var i hvert fald, nu har jeg i hvert fald fået sat de her 4. Ja, der er sgu da 5. Jeg har løg for hele tiden. Der er 5 receiver. Og så var der den her transmitter her. Sådan en bad boy. Og den skal bare i røven af din styring. I mit tilfælde, så er det jo så en MyDMX Go. Og den skal jo så have konstant strøm. Så den skal jo bare direkte stikke kontakten. Sådan her. Og nu siger jeg, at den her, den skal direkte i din styring. Men det skal den ikke. Der skal sidde sådan en her i din styring. Det skal der. Men du kan jo også sagtens sætte dem i udgangen på dine lamper, hvor du for eksempel har en receiver ind, og så ser du den her i udgangen. Og det gør du, hvis det er, du vil forlænge dit signal, som jeg forstår det. Fordi jeg kan ikke huske, jeg mener det er 40 meter. Det tror jeg måske ikke helt, at de rækker 40 meter. Men jeg mener, der står, at det er 40 meter, at de kan række. Men lad os nu sige, at du kommer ud i yderkanten af din signals rækkevidde. Så kan du sætte sådan en her i udgangen. Fordi så forlænger den jo ligesom signal for hver gang du har sådan en her. Så ja, nu glæder jeg mig til, at det er blevet ladt op. Og så ser vi, hvordan det fungerer. Many months later. Så er de vist også ved at være ladt op, tænker jeg. Der er i hvert fald gået 2-3 måneder siden vi lavede det første klip her. Så de er ladt op, og de er testet. Jeg har haft dem med på landevejen, og jeg har dem. Jeg har faktisk en dag fået lavet en skuffe her, hvor de ligger fast i mit rack. For det er jeg sgu blevet fast del. Det er bare top notch. Super glad for dem. Der har selvfølgelig været lidt læring undervejs, fordi da jeg stod og testede herhjemme, der tog jeg simpelthen transmitteren her. Så satte jeg ellers bare den direkte i røven af min MyDMX Go her. Og det gjorde jo, at det virkede fint herhjemme, som sagt, men da jeg kom ud i den virkelige verden af en eller anden grund, så fik jeg problemer lige pludselig med, at min tablet, den ikke rigtig ville fange det. Det ville ikke få ordentlig forbindelse. Så de første par gange, jeg er ude med det på den måde, der
der var det sådan noget med, at der gik jo et kvarter hver gang, før man skulle tage i gang, fordi det kunne godt virke fint nok, fordi før, når du havde været ude og stille dit grej op der, om eftermiddagen eller sådan noget, så virker det fint nok. Når så du kommer tilbage om aftenen, så er der ikke connect. Står der et kvarter før du skal i gang, og kan fandme ikke få lov til at connect, så bare ved at skide i bukserne, og det gider man ikke sådan noget der. Men altså, det kom til at virke. Lige så connectede den bare. Det jeg fandt ud af, det var, at antennen her på min MyDMX Go, og den her antenne, fordi de sidder så tæt på hinanden, så vil de forstyrre hinanden. I hvert fald så har det virket bedre, efter jeg har sat et DMX-kabel bag min MyDMX Go, så ligesom få noget afstand på receiveren. Og man kan sige, efter jeg har fået lavet min rack her, har jeg bare kabel fra MyDMX Go til stikkeren bagpå. Så når jeg kommer ud og sætter op, så plukker jeg bare den her bag mit rack, og så er vi klar til at køre. Jeg skal selvfølgelig lige en receiver i lamperen, men så kører det bare. Der er bare ingen problemer. Jeg er super glad for det. I starten oplevede jeg også lidt, det må jeg bare lige, jeg er lidt tvivl, men jeg mener altså kun det var i starten, at jeg oplevede, der var lidt forsinkelse, når nu jeg trykker på min tablet, jeg skulle skifte program. Så er det sådan med måske 2 sekunder fra at trykke til lamperen ligesom reagerede på det, jeg bad dem om. Men der har ikke været noget sidste par gange, jeg har været ude. Så jeg tror faktisk, at det var et problem i starten, før jeg fandt ud af det der med afstanden. Noget andet er, nu ved jeg ikke, hvor relevant det er, men i hvert fald i mine uplights her, de er jo også wireless. De kører på samme frekvens, så det er satme også bare super nemt, når nu det er, man skal ud. Tænder bare dem der, så connecter de bare automatisk. Det er nemt. Jeg skal ikke foretage mig noget som helst. I forhold til batteritid, det var nok det, jeg var allermest nervøs for. Fordi du gider sgu ikke, når du er ude at spille, eller du står på et job der, så gider du da bare overhovedet ikke, at der er en receiver, der lige pludselig går ned, fordi der ikke er strøm på, eller den ikke kan holde lang tid nok. Så det var det var sgu det, jeg var mest nervøs for. Så de første par gange jeg har også altid haft ekstra DMX-kabler med, hvis noget skulle være eller andet. Men det har ikke været nødvendigt en eneste gang. De fleste jobs, de er jo 4-6 timer. Jeg har dog haft dem kørt med dem i 8-9 timer uden problemer, fordi de også var tændt under noget middags, eller under noget spisning, hvor jeg også har spillet lidt musik og sådan noget. Så 8-9 timer har jeg kørt med dem. Det er fuldt ud tilfreds med. Jeg tror egentlig nok, de sagde... Nej, eller hvad man siger, når jeg er ikke sikker. Men i hvert fald 8-9 timer, det synes jeg er rigtig godt. Jeg vil købe 5 mere. Det var et kit med 5 receiver, det her, og en transmitter. Og jeg vil købe et sæt mere. For det første er de jo ret dyre. Jeg mener, jeg gav 1100 kroner på Amazon. Og jeg tror bare, jeg køber et kit med en til. Fordi at det er faktisk ikke, fordi jeg har haft brug for at bruge mere end 5 endnu. Fordi det der også er i det er jo, at jeg bruger jo for eksempel mange gravity stands. Så hvis nu, jeg har jo normalt 2 eller 4 gravity stands med. Og så har jeg to lamper på hver gravity stand. En T-bar med 2 lamper. Og så sætter jeg bare en receiver i den ene, og så trækker jeg bare kabel, ligesom man normalvis gør, fra den over i den anden lampe. Så er der jo signal der, så du bruger jo egentlig jeg bruger jo faktisk kun sådan en der per gravity stand. Og mine uplights, de er jo også wireless, så det er sgu nemt, men det er mere det der, altså skulle jeg nu have hele setup med, så kunne jeg godt bruge et par stykker mere. Men det er også det der med, så har du altid nogen til at ligge i skuffen, som er ladt op. Hvis nu skal være, der er jo også nogle gange derude i 10 timer, altså det har jeg ikke prøvet. Jeg har ikke været ude med dem så mange timer endnu. Men 8-9 timer har de holdt for mig. Ja, og man kan sige, har du nogen til at ligge i skuffen, som er ladt op, så er det eddermame nemt. Bare lige gå og tage den ud og sætte ny, så videre. Så jeg er fuldstændig fortrøstningsfuld ved det her. Jeg er super glad for dem, og jeg vil varmt anbefale de her wireless DMX fra Chinley. Jeg er glad for, at jeg tog chancen, selvom der var flere, der har sagt til mig, ikke DMX, det er noget lort, eller wireless DMX, det er noget lort. Men det fungerer.
Det fungerer rigtig godt. For mig i hvert fald. Og det håber jeg sgu også, det kommer til for dig, når nu jeg tror anbefale det. Det er jeg nu ret sikker på. Det tror jeg ikke, du skal være bange for. Så. Men i hvert fald, så tror jeg tror faktisk, vi har været hele paletten rundt nu. Og hvis ikke vi har, hvis der er noget, du synes, jeg mangler, eller når du sidder tilbage og tænker, det kunne jeg sgu egentlig godt lige tænke mig at vide det der, så tag lige skriv ned i kommentaren, eller du er også altid velkommen til lige skrive til mig privat. Tag og skriv til mig, eller hvis der mangler noget, hvis der mangler noget forklaring, tag og skriv det til mig, fordi jeg vil rigtig gerne vide det. Det er som sagt mit første review, så jeg skal sgu også lige finde ud af, hvordan er det lige, vi gør det her. Så hjælp mig med at hjælpe dig. Kæft, det lyder godt. Det lyder da pisse godt. Nå, op i røven. Det skal man nok også vende sig med at sige sådan noget der. Men i hvert fald, tak fordi du kiggede med. Det sætter jeg kæmpe stor pris på. Jeg har lyst til at se flere af de kommende videoer. Der er ikke rigtig noget nu. Jeg har lyst til at se, når de kommende videoer, og få en notifikation, når det er, at jeg lægger noget op. Så smid en like, og tryk subscribe. Det kunne være super fedt. Jeg sætter kæmpe pris på, at du kiggede med. Tak for det. Vi ses. Hej hej.